Nu. Hej son. Hey. Gustav og August her. Hallo. I dag så spiller vi ligesom sidst Trickshot Battle. Og den her gang er det på Terminal, som vi vil prøve. Ja, Og det er samme regel som sidst. Ingen hardscope spiller vi til 20, og så trickshotter man til sidst. Yep, og selvfølgelig er det free for all. Og det kræver selvfølgelig attack, eller det må man selv bestemme. De spots, vi sådan lige har fundet indtil videre, det er derovre, hvor Gustav står. Og så heroppe, der er den der commando-måde, tror jeg, hvis den fungerer. Så er der den fede vej, som jeg ikke kan finde ud af. Og så er der den med care package. Ja. Måske ikke der. Nå. Yep. Skal vi bare gå i gang? Jo. Og vi begynder nu. Vi var lidt der. Okay. Der har vi en stykke August. Det gik meget bedre. Vi spiller ikke særlig godt lige nu. Okay. Det gik meget bedre sidste runde. Du holdt ikke på det. Ja, det kommer til at blive en lang episode, hvis det skal være sådan her. Godt, første kill, sådan. Okay. Gælder lige om at finde hinanden. Jeg har vi en no-scope. Vi ser August der selvfølgelig spiller bedre end han plejer. Fordi jeg har lavet et no-scope med en taske. Skal du sådan her? Okay, vi går på det. Er jeg den eneste, som ikke kender det der russiske mærke? Okay. Det er sgu da... Body lotion. Det er sgu da... Jeg ved bare hvorfor. Au. Charlie, shot me. Hitmarker. Ej, hallo seriøst, de gider ikke se, når jeg taber. Vi mister views af det her. Views. Og som sagt, vi laver en ny, fordi der kom 2 likes. Jeg likede kun 1 af likes til den her gang. Gustav, likede du overhovedet? Nej. Det var en af dem, der har... Der. Nej, det var sidste skud, hvad gør man, når man ikke får skud? Kan stunts på. Ej, helt seriøst? Jo, det er sådan en regel, kan du ikke den? Jo. Jo, godt da. Den, Yep, ja. Jeg tror... Vi siger, altså, August spiller virkelig godt den her gang, skal det siges. Ja, lad os se. Han plejer at spille meget bedre end der. Nej, meget dårlig undskyld. Shit, hun er lækker, hende der. Wow. Come to mama. Det er også kinesisk. Og ja, vi er kinesisk. Det er røvsejt. Hvorfor skal de vide det? Oh my god. Eller... Hvorfor er vi i Rusland? Vi skal ikke være i Rusland. Der. Russia. Har I set ham der FPS Russia? Det har alle. Ej, helt seriøst, Gustav. Du må lige skrue ned på det der. Skru ned for hvad? Har lammen? Nej, for dit swag. Jeg har ingen chance med det der. Helt seriøst! Nå, men jeg regner med, at I hellere vil se, når vi trickshotter. Eller... Ja, så... Sæt dig lige ned, så laver jeg et trickshot på dig. Nej, det kan du ikke. Det er du fysisk umuligt for dig. Skal bare ud. Koala climb. Tro mig, man kan ikke på PC. Okay, men Det var lige godt til at runde af med. Og så sige, når vi skal trickshot. Yep, det gør vi. Hej. Shiz. Vent, hvor? Ja, vi starter nu. Hej, så er vi tilbage. Vi er tilbage. Vi har ikke boostet, fordi vi kom til at faile med at glemme en care package. Og vi var så noobet, vi ikke kunne komme derop. Og hvilket det er mig, der skal stå derovre. Så Men vi lader os lige prøve at lægge nogle care packages. Men kun én gang, fordi ellers hvis det kommer til at lande nogen her spille med bøvl, så er det ikke sjovt. Og som vi kan se, 850. 1917. Jeg har lige bevist, at jeg er bedre, når vi ikke recorder. Hvad er det for noget? Jeg tager ikke det.
Du må ikke tage den, Gustav. Det tager den ikke. Det er en til ikke. Pas på, August. Slap af, jeg har styr på det. Det er mega fedt at skyde, kan jeg ikke? Slap af, jeg har styr på det. Det kan man desværre ikke bruge sådan noget. Prøv igen. Jeg er måske lidt noobet. Enemy UAV spotted. Enemy UAV spotted. Ui. Kæft, den der ligger godt. Det er en her sikker. Hvad var det? Så. Please. Nå. Hvad er det? Den virker jo. Den virker. Hvad? Den der jeg har lagt virker jo. Hvad gør den? Nej. Ej, noget shit. Jeg skal bare lave sådan noget strafe jump. Jeg bruger min anden camping. Godt. Giv mig en Care package on the way. Du kan ikke forestille dig, at man fik sådan en nuke. Sentry gun ready for deployment. Det er ens tactical insertion. UAV online. Hvad er det her? Løb. Nej. Sentry gun is ready for delivery. Hey! Nå, jeg blokkede min egen i. Jeg vidste det var en AC-1. Nå, jeg bad. Pas på. Ej, hvor er det pinligt det her, seriøst. Heads up, enemy UAV spotted. Har du lagt 2 i træk? Ja, lad os se om det virker. Jeg gider snart ikke mere. Care package on the way. Nej! UAV online. Nej! Hvorfor kan de ikke lade os stå oven på hinanden? Sentry gun on the way. Så har du flere wow. Ja, jeg har pisse mange, de har jo boostet. Repeat. Package waiting for your mark. Gid det har. Men. Ej! Men har du... Kan du 2 godt nok? Jeg har. Og det har du også. Care package on the way. Løb! Lidt for UAV sæt. recon standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Den er heller ikke. Kan UAV du- online. Godt, jeg går ind. Bare læg alle. Enemy care package incoming. Heads up, enemy UAV spotted. Jeg løber. Nå, men. Jeg troede lige det. Vældig. Enemy care package incoming. Du skal ikke tage. Stop. Sentry gun is ready for deployment. Please. Nå, mand. Trickshot. Nå. Men så må vi finde på noget andet, hvis vi ikke kommer op. Nej, nu laver vi lige fun edition. Sentry gun is ready. Jamen, der Vi får jeg bruger lige. alle killstreaks. Your sentry gun is ready for deployment. Jeg kunne også bare lige lave vildt awesome trickshot på dig. Har du riot shield? Chopper ready for deployment. Nah. Repeat. Chopper ready for deployment. Eller jo, det har jeg. Sentry gun ready Kun for tæt på. Vent. Repeat. Sentry gun Ja. is ready. Helicopter ready for deployment. Repeat. Helicopter ready for deployment. Kæft, det bliver godt. Så var det alligevel ikke så godt. Repeat. Sentry gun is ready for deployment. Men så må det blive næste gang, I får set trickshottet. Men vi spiller lige indtil vi får et god killcam, så det får I selvfølgelig at se. Godt, men nu skal vi også prøve noget andet sjovt. Hvis du dør, så bliver jeg røvsug. Ind med dig, Gustav! Men det stoppede, når de cooler down. De begynder igen lige lidt. Okay, Okay, 3, 2, 1. jeg kommer med min chopper lige Friendly lidt. helicopter inbound. Hvor er du hen? Jeg står Ja, lad mig lige prøve at flykke mig selv. Okay, jeg står væk, vent. Jamen, du må ikke dræbe mig. Nå, jeg skyder sådan en teknik. Du må ikke dræbe mig, Aus. Okay. Fordi, bare lad være med at skyde. Vent. Jeg tror måske, jeg kan riot shielde din helikopter. Vent. Nå, lav lige en 360 der. Hvorfor noget? Cinematic koster 360. Er du klar? Sentry gun is gone. Hallo, de forsvinder, min sentries. Skyd mig. Au. Recordede du? Ja, jeg recorder nu. Det er jo godt.
Okay, hvad var det? Get player view origin. The origin, 2 parenteser, couldn't find tag player on Det var players. lige sådan en smiley, det der. Ja. Imellem origin og så could. Nå, det var alt, hvad vi havde for i dag. Der kommer lige det trickshot, når vi har lavet det. Ja, og ses. Ja, her er trickshottet. Lavet Gustav. Det var ikke sådan, som vi havde håbet, men... Okay, gutter. Det var Gustav, der ramte den her. Og det andet, det var bare for sjov. Men det er det rigtige trickshot. Og jeg håber, I kan lide det. Boom! Det var faktisk ret sygt. Ja, det var alt for i dag. Ses! Jo. Jam.